Jeg skal tisse. Så gå da ud og tisse for helvede. Okay, så jeg går ud ned på toilettet. Hey Magnus! Ja? Yeah. Jeg er udfordret til at... Så her! Ej, tak bro! Jeg kan prøve. Holy shit, du har fandme på den der monster der. Vi kan høre det. Fandme nice, bro. Hey Magnus, jeg hører, du får lavet damer. Ja. Hvordan er hun? Hun er dejlig, ligesom jeg er. Okay, er der mere? Hun er fucked up, ligesom jeg er. Det er jo godt. Her i vores kvarter er vi vant til at slås. Okay, men det er jo kristen. Det er en lortby. Jeg er helt væk. Nej. Du er jo lige der. Nå jo, det skulle være dit. Du er fucking smuk. Nå, tak. For du er en fucking perker. Hvad? Nå, men hvordan er din dag så gået? Fint. Nå, okay. Det lyder okay godt. Så ikke så meget. Hvad fanden er han? Marlos? Marlos? Hvad? Eller Marlos, hvorfor vil du ikke snakke med mig? Ja, derfor jeg ikke vil snakke til dig, det er fordi... Jeg hører, at du ikke sopper til mig. Husk at like, før du snakker til mig. Husk at dele, før du snakker til mig. En bekymring, jeg har fængslet med mig. Kan du forstå det? Det skal jeg nok gøre, så godt. Vi ses. Hej. Nå, jeg skulle jo ringe til min ven. Jeg vil lige gå ind og gøre det. Åh, hej bro. Hej bro. Hvor går det på? Det går okay godt. Nå, okay, jeg hører, du har en snak fløjt med en. Ja. Vil du sige, hvem det er? Jeg har en fløjt med Emma. Har du seriøst en fløjt med Emma? Ja. Hvad laver du? Jeg ser bare kigge på noget CSGO. Nå, kan du se noget CSGO? Hvad med dig? Det er vi under YouTube samtidig. Okay, vi ses på. Hej. Hej. Så er vi færdige med sauna, hvilket er nummer 2, ja! Jeg undskyld, at jeg ikke var i gang i 2 uger nu. Men det var fordi, at jeg sagde at lave den her sauna, hvilket er nummer 2. Hvis I vil godt have en træer, så må I godt like og subscribe. Og skriv ned i kommentaren, at I vil godt have en træer. Jeg har også tænkt på at lave en månedsvideo, sådan hver måned. Hver den 30. eller den 31. måned. Der laver jeg en måned, der kildtøj og snakker om, hvad der er sket i den her måned. Skriv det, hvad der var i jeres bedste scene. Ja, jeg undskylder virkelig mange gange, at nogle af klippene giver ikke lige mening, eller ikke lige godt spurgt. Jeg vil slutte den her video af, fordi at jeg står bare og snakker i 3 minutter. Men jeg faktisk vil ses i en anden video. Hej! Yeah.